den tændt? Er den tændt? Går den igennem? Godt. Ja, drøs. Hvad er en bagnet? En bagnet? Ja. Det skal jeg lige tegne for dig her, fordi det er den nemmeste måde at vise det på. Undskyld min franske. Skarp satan. Ja, det kunne vi jo snakke meget længere tid om. Men vi skal også videre i timen. Jeg finde lige at smage frem. Nu skal vi lige have lidt om det moderne hjemmebord. Yes, far. Hvad er det, der står der? Ja, hold da kæft. Tænk mig lige. Ja, det er udnotater, det er. Det bliver så godt, det gør. Se på Christoph. Der er time nu. Her er der lektier. Altså, jeg glemte at lave min. Jeg vil finde ud af det. Ja, vi lektier for. Det er tyndt det der. Hvem er der, der glemt at skrive navn på sin aflevej? Hvordan ser den ud? Det er vist mig. Guten Tag. Guten Tag, Leute. Nu skal du bare høre her, Elias. Jeg havde engang en elev, der var i Tyskland. Ja. Ja. Han gik rundt og sagde Guten Højde, Leute i Tyskland. Og der var jo ingen tyskere, der forstod det der. Fordi det er jo ikke ordentligt tysk. Altså, som jeg altid plejer at sige, så er det jo kun dumme mennesker, der ikke forstår, hvad tysk der siger sådan noget. Jeg er heller ikke særlig god til tysk. Og Kasper, hvordan er det, du sidder? Så man sidder i en klasse, jeg skal til at lære jer noget. Altså, på min gamle efterskole, der sidder man sådan her, og det gør læreren heller ikke, og er det ikke også træt at se på sådan noget her? Jo, det tror jeg nok, det er. På gamle efterskole, så vil det her aldrig ske. Jo også. Så der lavede vi også altid lektier, og folk de kunne finde ud af at snakke tysk. Men nej, I er så stille. Jeg har hørt Hørby efterskole, det er en dårlig efterskole. Kan det passe? Nej, det er den bedste efterskole nogensinde, og I er bare som Rådenkløse. Så skal I lige finde jeres lektier frem. Ja. Jeg er altså dem, der laver lektier. Shame on you. Jeg har altså også glemt det, Else. Shame on you too. Jeg har altså et spørgsmål. Hvad fag har vi? Oh dear. Okay, så er Brumleby lige rundt om hjørnet. Annette, hvornår er vi der? Ja, vi er der lige om lidt. Det er lige rundt om hjørnet. Okay. Martin, kan du høre mig? Martin, er du med? Er du med? Ja, så er vi her, folks. Vi er her i Brumleby. Det er bare den største oplevelse, vi nogensinde har haft på den her Københavner-tur. Yes, så jeg er rigtig glad i dag, fordi Real Madrid vandt jo i går. Så det synes jeg, vi skal fejre med 3 prøver i dag. Jeg er ikke glad for det. Og i dag skal vi snakke om noget dating. Et egentlig atomsøger, der frækker atom at lave en oktetdril med. PS, jeg har masser af elektroner. PSS, jeg vil kun have med 2. PSSSS, jeg vil godt klare mere end 1 partner. Og efter de så har fundet hinanden, opstår der sød kærlighed. Tag bare dette par. De mødes en våd aften i et reagensglas. Ja, det var det. Hvor mange pander var der? Godt nok. Jeg er ikke rigtig så godt nok, fordi mine børn de har været vågen hele natten, så jeg synes faktisk bare, at vi skal se noget film. Så er der ikke en af jer, der kan rulle for? Ja.